Så et af de spændende øjeblik kommet, hvor Søren han er ved at trække noget tape af striber Q, som bare ligger her og laver ingenting. Nu begynder man at kunne se hende. Og vi andre begynder at danne os et indtryk af, hvordan det kommer til at se ud nogenlunde. Og det bliver flot. Da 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 da. Da da da.